Jeppe, I har trænet en uges tid nu her, efter pausen. Hvordan er formen? Jamen, jeg synes, den er god faktisk. Lidt overraskende god. Det er dejligt at være i gang igen, og nu prøver vi at spille lidt på lidt større bane i dag, og det er hårdt, men det går godt. Vi står rigtig, rigtig godt til. De har igen kommet tilbage i bedre form, end de var, da de tog på ferie. Så de stopper ikke med at imponere, men det er også det, vi er nødt til. Det var det, der var nøglen til vores flot sæson sidst. Det var, at vi lagde et voldsomt stykke arbejde ned i den periode, hvor vi var væk fra hinanden, og det har spillerne gjort igen. Det er blevet Bangers City for Wales, som vi skal møde i den første runde af det her europæiske Europa League-kvalifikation. Nok en lidt ubekendt størrelse for mange Lyngby-fans, men hvordan forbereder jeg til den kamp? Som alle andre kampe, vi har set dem spille, og så ser vi video, og så forbereder vi det, som vi forbereder en helt normal kamp. Så der bliver ikke noget anderledes i det. Ja, nej, vi kender ikke noget til dem rigtigt. Vi har heller ikke fået noget super meget at vide om dem endnu. Jeg tror heller ikke, vi rigtig kan forberede os på det, indtil kampen bliver fløjtet op. Så på den måde, så er det lidt svært at forberede sig på det, men jeg tror, vi står godt stillet. Vi har jo stort set det samme mandskab herude, og så det, vi glæder os. Og mod sådan et hold fra Wales, hvor skal I være stærke, og hvad er jeres forventninger til den kamp? Nå, vi skal være stærke i duellerne. Vi skal være skarpe på bolden. Det er sådan set det, der det handler om, altså boldens kvalitet. Og det er den, vi har fokus på hele tiden nu. Og du har været i klubben i en lang årrække efterhånden. Det her med at skulle spille Europa, er det noget, du havde troet på? Det er svært at sige. Det er nok ikke noget, jeg havde forventet, at jeg skulle med Lyngby, nej. Men altså, nu står vi her, og det er fuldt fortjent, synes jeg. Og efter, som sagt, 8 år herude nu, så synes jeg, det er på tide.